Ja, jeg hører, I har problemer. Ja, jeg kan ikke lade være med at spise mennesker. Det kan jeg heller ikke. Nå. Hej, Jacob. Det er sgu det. Oh, that was beautiful, Ricky. I love that. Mwah, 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 mwah. Also, I'm homo. Also, skal vi fyre sig. Spøl. Det er en spæk. Oh, no. I win again.